alger har et kæmpe potentiale, fordi at de kan indeholde rigtig meget protein. Og derudover så er det god kvalitet af protein, altså de essentielle aminosyre, det som vi ikke selv kan danne i kroppen, det er der et højt indhold af. Vi har faktisk regnet på, at den produktivitet af protein, algerne har, det betyder, at hvis man skulle erstatte den import, vi har af sojaprotein i øjeblikket her i Danmark, så ville det kun kræve 2% af Danmarks totale dyrkbare areal. Her på Teknologisk Institut, der er vi især fokus på at dyrke algerne ved hjælp af sollys, altså fotosyntese, hvor vi udnytter det, at algerne kan bruge CO2 fra luften eller fra industrien, og sollys, energi fra solen, og fange det, og så gør den energi og kulstof tilgængelig for os. Men der er også nogle udfordringer. For eksempel så de her grønne mikroalger, vi arbejder med, de har et meget hårdt cellevæg. Nogle af de vigtigste resultater og milepæle, vi har opnået indtil videre, det er jo, at vi har fået isoleret nogle alger her i Danmark, som er tilpasset de klimaforhold, vi har. Og så har vi faktisk også sammen med Københavns Universitet og andre partnere i vores REMAP-projekt set, at der er begyndt at komme rigtig gode resultater på at få hul på cellevæg. Fremtidsudsigterne for algerne på markedet, at der ligger stadig noget arbejde foran os. Altså, det skal siges, at det her med at få alger i fremtiden til foder og i særdeles også til fødevare, er ikke sådan en lavt hængende frugt. Men potentialet er så stort, og de resultater, vi får, er så gode, så det er noget, der skal arbejdes videre på. Og det vil jo betyde, at vi får en ny proteinafgrøde, vi kan dyrke her i Danmark.